Dette er en udsendelse fra Grand Hotel i Odense. Og det er Troels Skovgaard, det er Henrik Kofod og Asger Rea og Niels Olsen. Hvad i alverden er det, I foretager? Ja. Vi varmer op til, at vi skal ud og underholde jer her i december og januar. Nu siger du jer. Det er, jeg hedder Søren. Publikum. Nå, okay, publikum. Fint, godt. Vi hedder Ørkenens Sønner. Ja. Ja, det bliver super fedt, og vi skal lige prøve det op. Nu er vi alle sammen sat til Odense, fordi Søren er herovre, og så er vi nødt til at indrette alt efter ham. Og det er mig. Men det gør vi gerne. Gerne og glad. Og vi glæder os til at komme ud på landevejen. Hvornår starter I? Vi starter den 3. december. 3. december i Roskilde. I Roskilde, ja. Okay, ja. Og skal vi til Albertslund, og skal vi til Næstved. Ja. Og så slutter I der. Og så kører det ellers. Okay. Ja. Nå, så kører det videre. Nej, det så kører det. Kun to forestillinger. Det er en alt for lang video, der er ingen, der gider se den. Okay.